Jeg tror faktisk, det er rigtig nemt, Jeg er skødt på venstre side, og hvad er det nu, han hedder? Ballion på højre side. Ballion blev ramt. Han har det skidt. Hvad vil han gøre? Roll damage. Roll damage, det er ikke en mulighed lige nu. Nej, skubber det. Var det mig? Ballion er presset. Præstationsangst. Han er går. Spil. Jeg bare kommentere. Det er rigtig godt det der, Ballemann. Hvad er det der, hvor man kan sådan konkurrere med? Det er et alternativ job. Det er det samme fra skønsen. Random. Random er altid godt, kan man så sige. Ballion er Smasher andre. Ballion er shaken. Men han kommer tilbage nu. måske næste kamp. Ballemann laver superjobben. Safe. Ej. Hvad fanden det er? Balles. Det var Balles. Ramme baller. Hvad er det for noget? Ballespil. Rolig nu, Balle bliver der så i baggrunden. Hvis du trykker blå, så kan du vælge bonus. Jeg er ikke sådan. Jo, jeg er Dragon Fox i min bonus. Sorry. Hvad er det, der starter godt ud? Han spiste en paranoid bare lige til at starte med. På medium, ja. Hvordan gør du? Gør du sådan her? Eller gør du sådan her? Jeg ned af bare sådan. Jeg er ikke ned af. Og jeg skiver på at køre op og ned. Jeg skal lige være bare stille der. Så bare stille der. Hvem er under? Ingers. Medium, så er der ikke Ballion har gained confidence. Der er de første 4 op til blå. Jeg er nødt til at kommentere mig selv, hvis du ikke gør det. Ja, okay. De står ude i luften. Der. Bære. Han laver filipjobben. Lokker lov. det er den blå. Skønstur. Høj. Og det er ikke. Det er godt bruge Remi der også. Der kommer en anden vand. Nå, er det ikke? Skønt med som jobben. Fuck. Break up throw. Throw. Nej, jeg er fældet. Sådan, Ballemann. Ja. Skønt føler sig presset. Se det på en Det var på almindelig vis. Nej. Det var da fældet. Der er større power nu. Hvad gør det? Det der er sgu da bonus. Og vi ved, hvordan siger det. Så er det helt